Hej min kære seere, og i dag der skal jeg prøve en chilismag. Og det her, det er en mild chili, og jeg er August med i dag. Nej. Den skal også lige skylles, det er jo rigtigt. Hvem vil vi gøre det i mælk? Okay. Jeg skal lige de her ting af. Nu er der ikke mere mælk. Okay. Ja. Jeg får lige et stykke. Okay. 3, 2, 1. Skål. Det smager virkelig ulækkert. Hvad er den stærkere? Ah? Ja. Det er ikke Christian. No. Nå. Det er jo egentlig lidt sjovt, hva'? Jeg kommer nemlig. Det er jo egentlig lidt pusseløjerligt. Ja. Og så? Kaster du op nu? Nej. Det ved jeg jo sådan. Ja. Så tror jeg, vi stopper lejen nu. Det smager helt dårligt. Vi ses, min kære seere.